Halløjsa, det er, I får lige en hej her. Det er blevet onsdag, det er lønningsdag, og vi skal have stoffet. Noget bliver stoffet i rede kontanter, dem har I liggende her. Det ser helt flot ud. Og noget bliver stoffet i, skal I lige se dem, der kan I se dem, i de her placeholders. Jeg har lavet nye, er de ikke fede? Og i alt skal der stoffes for ca. 19.000, og det er til en hel måned. Det er både i opsparinger, og det er i det, vi lever for. Og jeg skal lige have gjort pengene op og talt dem op, så der kommer lige lidt speed på, og så får I noget musik imens. Så, jeg har beløbene her. Kan I se dem? Der. Vi starter op i den her op i Sinking Fund. Det har sådan en mappe. Jeg skal lige være sikker på, at I kan se. Det tror jeg, I kan. Vi gør lige sådan her. Gør den lige den vej. Kan I se? Den er her. Og vi starter med ferie, og den skal have 1000 kroner. Det får den, de er inde på opsparingen, så det får den i placeholders, men jeg har brug for, at jeg er visuel, så derfor så har jeg dem lige, og så streger vi lige 2 sol ud her. Ups. Der er forresten de gamle placeholders, jeg havde. Så har vi den kære Oh Shit post. Den skal også have 1000 kroner. Der er 500 i forvejen. Så den får lige 1000 kroner her. Vi farver lige. Vi bedre kan se her. Sådan. Så er der 1500 i den. Det får den der, kan I se, det kan jeg godt. Så er der bilen. Den skal have 500 kroner. Der erstatter vi lige en 500 med en 1000. Og så farver vi lige en bil mere. But. Det bliver sindssygt flot det her. Sådan. Den kan I se der. Og så har vi vores camping challenge, som jeg har sagt tidligere, vi elsker at campere. Og derfor så lægger vi også til side til camping hver uge. Og den får også 500 kroner. Og der erstatter vi også den 500 sæde, der var med en 1000. Så den har 1000 kroner nu. Så er der konfirmation. Den er ny. Den starter vi på, når der kommer børnepenge den 19. april. Og vores pas er udløbet, og vi skal 3 uger til Frankrig og England med kampletten til sådan. Så der skal vi også lige spare op til ny pas, så den får 500 kroner. Så der krydser vi lige 5 af. Den bliver prioriteret, så vi hurtigst muligt får den sparet op til det. Se, det var Sinking Fund for den her måned. Så går vi videre, og vi går videre til vores månedsspejler. Det er en lille. Og jeg er som noget nyt, som jeg også snakkede om tidligere, så er jeg gået over til, at jeg har hævet alt, hvad jeg skal bruge til måneden af én gang. Og så skal det puttes i de her konvolutter, og det gør jeg lige, når jeg har puttet månedsposterne i. Vi starter lige med gaver. Den skal have 200 kroner. Der skal bruges lidt til konfirmation i den her måned. Så har vi 4 kaniner. 3 kaniner. Undskyld, nu ved jeg ikke, jeg har fået den fiktive sidste kanin her. 3 kaniner, og de skal have noget foder, så den får lige 400 kroner.
De er online, for det køber jeg online. Så går vi lige tilbage. Det var ikke lige så et system, det her. Så får medicin. 400 kroner. Så skal jeg lige være med. Medicin har fået, gaver har fået. Så kommer skydning. Den får 300 kroner. Begge børn går til skydning. Og det koster lidt i patroner og skiver. Så er der gaver. Og det er igen, jeg elsker de her challenge-kort, så der er lige lavet nogle, kan I se dem? Ja, godt, de er helt nye. Man kan købe dem, hvis man vil. Den får 100 kroner, så der er 300 kroner nu. Og der streger vi også lige en gave ud her. Så er der Katrine, hun har også fået en. Nu har vi der. Den skal også have 100 kroner. Så der er også 300 kroner nu. Så er der frisør. Vi skal ikke til frisør i den her måned, men vi skal i starten af næste måned. Så den får også 300 kroner. Det er både mig og min søn. Da jeg er korthåret, så koster det lidt. Så lommepenge, dem har jeg brugt, så den skal ikke have noget. Så skal jeg lige have gjort klar til de 5 uger, og mens jeg lægger dem klar, så får jeg lige noget musik igen. Og så lægger jeg 2550 i hver binder. Det er det, vi bruger i ugen. Og de 600 især i placeholders, det er fordi, at vores dieselpenge, de er simpelthen på vores kort. Det er nemmest. På et tidligere tidspunkt, der så I, at jeg hentede nogle penge i ugebinderen fra en, der hedder Retur til Bank. Det er simpelthen fordi, jeg tømmer lommerne hver måned, og så sætter jeg alle kontanter over i banken, og så har jeg placeholders i stedet for, så jeg har mindst mulige kontanter herhjemme. Og så genbruger jeg, hvis man kan sige det, pengene i den næste måned, og så hæver jeg bare det mindre. Så jeg faktisk skulle hæve 2.000 kroner mindre den her måned. Så går vi tilbage. Så tager vi dem til uge 1. Jeg gør klar her. Sådan. Vi lægger hundrede fejl, den er godt fyldt. Vi starter lige min hverdagsbinder. Der har jeg der ligger jeg mad over. Og den har jeg sat op, for jeg synes lige, jeg har sat den på 900 kroner. Det bliver lige stramt nok. Så den får fremadrettet 1000 kroner. Jeg har valgt, at jeg altid fremadrettet kører med 5 ugers perioder. Så jeg altid stoffer til 5 uger. Og det betyder faktisk, at når jeg når december, så har jeg en hel måneds stoffing ekstra,
som jeg kan lægge i min opsparing, eller vi kan forkæle os lidt ekstra til jul. Så det var de 1000 kroner. Så skal vi på diverse. Den skal have 200 kroner. Den lægger jeg også her i. Så fordi der er nogle uger, der kan blive lidt mere stramme end andre. Jeg har simpelthen stående herovre, hvad jeg skal. Så derfor så har jeg lavet en buffer også. Den er også ny. Og den får lige 100 kroner hver uge. Ja, det kan godt se. Det var min punkt. Så går vi over til ugebinderen. Det er den her sten, saks, papir challenge, vi kører. Den holder lige en pause måske den her uge. Det er ikke lige helt besluttet mig for, om det er påske, og det er lidt ekstra dyrt. Den er tænkt som buffer. Mad, den har vi stoffet. Diverse har vi stoffet. Transport, den skal have de sædvanlige 600 kroner. De ligger på kontoen, så den får den i placeholders. Så skifter jeg dem ud, når jeg har brugt. Så er der takeaway, den får 200 kroner. Den tømmer jeg ikke ugentligt, den kører simpelthen videre, og så bliver den tømt en gang i måneden. Så er der tøj. Den får også 200 kroner. Så er der hus og have. Den får 100 kroner. Og menukortet, den får 200 kroner lige den her uge, ellers så får den normalt 100 kroner. Og den skal også lige streges. Der er jeg igen sådan en meget visuel person. Så der streger vi lige 2. Jeg synes selv, den er mega fed. Og Katrines lommepenge, 50 kroner. Hun får sin egen binder og har også fået sin egen challenges. Så dem kommer jeg også til at se på fredag, hvor det er hendes lommepenge dag. Det var det for nu. Her er mine 4 bindere. Der er faktisk 2 mere på vej. Der er en af 5 binder på vej, hvor jeg skal have min regnskab i. Kan I se det? Min regnskab i. Det kan købes, hvis man er interesseret i det. Skriv en privat besked. Og så kommer der en af 6 binder mere til vores sommerferie. Jeg ved, at hvis jeg ikke holder fast i det her, så er jeg rej for, at det går galt i sommerferien. Så derfor har jeg simpelthen valgt, at vi skal have en sommerferiebinder. Så den kommer, og så kører vi til at køre det her også i sommerferien. Så kan jeg også have vores kvitteringer og vores reservationsbekræftelser og sådan noget i den, fordi vi camperer og skal have kompletten med på tur i 3 uger, og det har vi selv arrangeret. Så det synes jeg er ret smart. Og så får min datter hendes egen binder, og det glæder hun sig faktisk rigtig meget til, at hun har spurgt, hvornår den kommer. Det var alt for i dag. Nu vil jeg ud og handle. Det er faktisk også 2 dage tidligere, end jeg plejer, men da vi går helligdag i møde, så er det rart at komme ud og handle i dag, for den butik, jeg handler i om fredagen, der har den ene åben på fredag, men den anden har ikke. Så det vil jeg ud og gøre nu. Kan I have det så godt, og hej så!